dagens spot, vi går i her. Ud af dybden, ned ad en væg, der ligger dernede. Falder en 5-6 meter høj væg. Og så skal vi ud til de her bøjer herude. Ude ved... Jeg ved ikke, hvad jeg skal med ham, den skal der. Ude ved den bøje derude, der ligger rester af den midlertidige bro, da de skulle bygge den gamle Lillebæltsbro. Der skal vi kigge. Det er pisse varmt. Så skal vi se, hvor hurtigt vi kan komme. Og det er sådan nogle dage som i dag, hvor man bare er rigtig glad for at bo i Danmark. Fordi vi har 25 fucking grader i solen. Ingen vind. Men alligevel er det lidt grader i vandet. Og jeg skal have tøjet nok på til at ligge i det. Fuck, det er varmt. Ja, vi trykker lige lynhurtigt en gang på bremsen her, fordi nu er jeg gået i gang med, at jeg har endelig fået hivet det der fucking video op fra i går, ikke? Men nu trykker vi lige en gang hurtigt på fodbremsen, fordi at, hvorfor er det, jeg synes, det er så vigtigt, at vi lige skal se mig pille ved, hvad der ligner en våd paryk. Men det der, det er det fine omtalte fedtemøg, som de hele tiden snakker om i fucking radioen, eller i nyhederne, det er hele tiden, det der, det er fedtemøg, det er en alge, den er rigtig dum, fordi den kan fordoble sig på størrelse i løbet af et enkelt døgn. Så det vil sige, at det kan godt være den lille lige nu. I morgen så er den dobbelt så stor. I overmorgen kan det være endnu større. Så den kan blive pænt fucking stor lynende hurtigt. Hvis forholdene er optimalt selvfølgelig. Hvordan får den optimale forhold? Masser af sollys, sådan en dag som i dag. Og rigtig, rigtig mange næringsstoffer. Når landmanden har overdynget med gødning. Jeg siger ikke kun det landmandens skyld. Men når der er rigtig mange gødning i hans mark, og det ikke har regnet i lang tid, så er der rigtig meget, der ligger nede i jorden det samme sted, som så løber ud. Det kan vi se, når der vil lige pludselig får et stort regnskyld efter en lang tørkeperiode, så eksploderer den her vækst bare. Det er ikke så slemt lige nu, men det her, det er det, vi kalder fedtemøg. Nu er vi så hen ved den væg, der vi snakkede om tidligere, hvor det var, at det ligesom lige pludselig bare styrter et par meter ned med en lige fuld skråvæg. Så den er lidt interessant at kigge på, med at det faktisk bare går lige ned. Og den er der bare. Jeg sidder lige i gang med at redigere den, og jeg kan bare se, at jeg har aldrig nogensinde afrundet. Fordi at jeg havde nogle meget gode ambitioner i starten. Vi skulle ud og se alle de her ting, og det var mega fedt. Du kunne ikke se en pind, du skal være en halv meter fra for at have en menneskelig mulighed for at finde den. Så vi fandt 0 ting. Så det er jo bare mega fedt. Til gengæld så har jeg lagt videoen for 6, 10, 19 og 27 meter, hvor man sådan lige kan fornemme, hvad forskellen den er på dybderne, hvad ser du på de forskellige ting og sådan noget. Og så døde mit kamera ned på 27 meter, så sådan lidt fedt.